du syg? Hvad? Du er syg. S. Stop. Færdig! Farvel. Hej sammen og velkommen til kanalen. I dag har jeg min lillesøster med. Og det er fordi, at i dag har vi tænkt os at lave en lille tag. Det er nemlig sister-tag, eller et søster-tag. Og vi vil besvare nogle spørgsmål, så jeg synes bare, at vi skulle tage og komme i gang. Til at starte med, kan du lige sige, hvad det er, du hedder? Jeg hedder Victoria. Ja. Og det første spørgsmål, det er, hvor gamle er vi? Jeg er 20 år, jeg bliver 21 her til juni, og Jeg er 8 år. og hun blev 8 år her til februar. Det næste spørgsmål, det er, om vi er hel, halv eller papsøstre. Og vi er kun halvsøstre på min fars side, eller hvad man kan sige. Vi har den samme far. Det næste spørgsmål, det er, hvad elsker vi mest ved hinanden? Og vil du starte? Hvad kan du bedst lide med mig? Jeg kan bedst lide, at du er sjov og sød. Og faktisk vil jeg sige lidt af det samme. Jeg kan godt lide, at du er sjov, og du er sådan lidt skør nogle gange. Men at du sådan har meget energi, selvom du også kan blive lidt træt nogle gange. Men jeg kan rigtig godt lide, at du er sjov, og så er du også ret du er ret sød nogle gange. Næste spørgsmål er, hvad hader vi mest ved hinanden? Vil du starte? Nej. Det jeg hader mest ved det, eller det jeg synes der er mest irriterende ved dig, det er når du ikke sådan hører efter, hvis man for eksempel siger nej, og du så bliver ved og ved og ved og ved. Det er nok det jeg sådan, synes der er mest irriterende ved dig. Har du noget med mig? Nej. Jamen dejligt. Næste spørgsmål det er, om vi har sådan en sjov ting vi gør sammen. Tænker du det samme som mig? Yep. Prøv at kigge ind. Det gør vi sådan, hvis vi kigger på den anden, så jeg ved ikke sådan, hvordan det opstod, men så gør vi sådan her. Næste spørgsmål, det er, hvad vi kalder hinanden sådan af kælenavne. Jeg kalder dig for Vik. Jeg kalder dig for Steff. Ja, så det er egentlig meget simpelt. Næste spørgsmål, det er, beskriv hinanden med 3 ord. Vil du starte, eller skal jeg? Okay, jeg vil sige, du er energifyldt, du er sjov, og så er du sød. Ved dig så er du sød, du er sjov, og du er en god søster. Tak for det. Og det sidste spørgsmål, jeg har valgt at tage med, det har jeg netop valgt at tage med, fordi vi har sådan også en lille ting kørende sammen omkring det her. Og det er, hvad vores yndlingsfilm er. Min, det er Harry Potter. Min, det er også Harry Potter. Ja, vi er sådan ret store Harry Potter fans. Og vi har både lavet tryllestave sammen og små sådan, hvad kan man sige, små Harry Potter kister, ja. Og vi har også lavet en masse tryllestave. Ja, tryllestave, og vi sådan siger replikker fra Harry Potter-filmene, og besværgelser sammen, og så videre, så videre. Så det er også sådan en lille ting, vi har sammen. Så vi kan rigtig godt lide Harry Potter. Det er min yndlings. Det var faktisk alle de spørgsmål, jeg valgte at tage med i det her lille tag. Synes du, det var meget sjovt? Ja! Yeah. Jeg synes, det var meget hyggeligt. Og så har jeg både fået lært mig lidt bedre at kende, og også fået lært min søster lidt bedre at kende. Og hvis I gerne vil have flere videoer med min søster, så like videoen og skriv noget i en kommentar. Det er ikke så tit, at jeg laver videoer med min søster, fordi min søster bor over hos min far, som jeg har sagt tidligere i nogle af mine videoer, at han bor over i Jylland. Så det er ikke så tit, vi ser hinanden, men når vi så er sammen, så kunne jeg jo eventuelt lave en video med hende. Så hvis I har lyst til det, så like eller kommentere. Men ellers så håber jeg, at I kunne lide videoen. Og hvis I har, husk at like, kommentere og abonnere, og eventuelt følge på de sociale medier. Og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Hej! Ja!